Se, her lå Tattoo og David the Great. David the Great. Og i baghjulet på dem, Rakkermæren og Tæven af Sandbjerg. Og så et par forkølede toåringer og en skimmel med spand. Så den skulle jo være god nok, ikke? Men lige i det sekund, at starten gik, faldt de første dråber. Jeg kan se det for mig. Inden de havde travet en halv omgang, piskede den ned. Atatürk klistrede sig ind mod barrieren for at komme i liv under tribunen, og piberdrengen blev disket for at springe med halen mellem benene. 20.000 regnede væk på 4 minutter. Jeg kan se det for mig. Nå, men heldigvis havde jeg slapsvans på plads. Han lagde sig fint lige i halefjerne på tæven. Men på anden omgang kommer David the Great op på halvdistancen. Her står jeg midt på langsiden og vifter med min karton. Talon. David er i front. Slapsvansen slutter feltet. Lige i det, den passerer mig, råber jeg slapsvans! Hvad skal det råberi til for? Den kom først over målet. Men jeg må åbenbart have op for højt, for kusken faldt af. Disket.